Vi drikker 2-3 flasker hver om dagen, ikke? Og ren spiritus. Så. Og det jeg er på vej i behandling, ikke? Og jeg vil gerne have ham her med. Ja. Han er min bedste ven, ikke? Og jeg vil gerne have, han tager med mig i behandling. Så vi kan komme ud af det her. Vi kan få lov til at se vores børn. Ja. Og vi klarer den begge to. Ja. Vi hjælper hinanden. Ja. Ja, det gør vi. Og det gør vi. Ja. Vi støtter hinanden i det, som jeg har sagt til dig. Vi skal til at være ædru, og vi skal se vores børn. Ja. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Jeg synes bare problemet, når du kommer herud til, hvor vi er, så problemet mange gange, at man går ned og siger, nu vil jeg gerne have hjælp, og så får du en udsigt på en måned, halvanden. Og hvad sker der så? Og vi prøver, ikke? Men En måned, halvanden, der kunne vi have været døde. man skal igennem både det ene og det andet, ikke? For at få hjælp, ikke? Altså, man kan ikke... vi kan jo ikke bare stoppe sådan her, vel? Og så dør vi på stedet. Fordi vi har drukket så meget, som vi drikker, ikke? Altså, Ja. alvorligt. Ren spiritus, ikke? Vi er nødt til at gøre noget nu, inden det bliver for sent. Ja. Hvad er det? Hvor blev det? Ja, du kan få lov, far. Det er, hvad du kan få. Men altså, vi holder os sådan i en lille kreds. Vi kan få hinanden, ikke også? Når den ene er nede, så hjælper vi. Og når den anden er nede, så hjælper vi. Og når den tredje er nede, så hjælper vi. Den mand der, ikke? Han har passet på mig i hvert fald 3 år. Ja. Sidste vinter, hvor der var alt det sne, der havde jeg kørestol. Der havde jeg ikke den her. Der havde jeg en almindelig kørestol. Ikke? Og ham der, han trak mig igennem sneen hver dag. Jeg er ikke glad for. Hallo, vi må ikke gå over for grøn. Vi går over for. Nu er der også grøn. Ja, så skal vi stoppe. Hallo? Hej. Der er straffespark. Der er straffespark. Nu igen. Satan. Inden jeg skal til at fortælle. Ja. Straffespark, det er altså lige en bedre tår af en whisky. Er der indkast? Ja, der er både indkast og straf. Vi går igennem her. Går vi igennem? Ja, vi går igennem her. Jeg tænkte, jeg lige ville stoppe jer og så stille et lidt stort spørgsmål. Hvad er meningen med livet for dig, Carsten? Ja, jeg vil gerne have kontakt med mine børn. Hvor lang tid siden er det, du har set dem? Ja, det er over 3 år siden. Og så vil jeg gerne have en relation til min lille søster og min far. Ja. Så vil jeg gerne ud af alkoholmisbrug. Jeg vil gerne have en hjem. Du bliver rørt. Ja, jeg har selvfølgelig gjort. Ja. Er det inden for rækkevidde? Det er en svær proces. Ja. Hvordan tænker du, vejen er derhen? Det tager jeg. Ja. Som det kommer. Ja. Man har mange timer at være ude fra klokken 8 om morgenen til klokken 10 om aftenen. Ja. Samtidig med, at man skal kæmpe med misbrug.
og ens venner måske er i nogle dårlige situationer, man skal hjælpe med. Så slåskampe med. Jamen, det er du, som vi snakker om tidligere, at du er far her på Gadeplan. Det er fordi, du også er så pissegod til at hjælpe andre. Du tager dem først end dig selv. Ja, og der er du fucking god. Og det ved du også godt, baby. Jeg tager den her. Undskyld. Det ser far, der ringer. Ja, det tror jeg også. Jo, der er så 23 af den. Kan du lige ringe det? Ja. Jeg er inde på gaden. Det er en konsekvens af, at det har været så hårdt og sådan noget. Og min egen fejl. Altså. Hvordan er det din egen fejl? At jeg for mange år siden ikke bare har sagt fra. Så jeg kunne være Karsten, som jeg er. Og hvem er Karsten? Ja, Karsten, han er faktisk meget venligt væsen. Han har også en hisseprop og en skål. Men han vil faktisk det bedste. Far, han er dernede. Moni. Han er nede ved p-kælderen. Så lad os komme ned til ham. Ja, lad os gå dernede. Nå, men her plejer Nasso og mig at gå. Ja. Og som pant. Jeg skal ikke have den i lommen. Det var en god fangst. Og der er flere der. Hvor er vi på vej hen nu? Jamen, nu er vi her. Nu skal I se, hvor vi har boet i over et år. Okay. Havde I så sådan en følelse, når I gik herhen, at nu var I hjemme? Ja. Og så gjorde vi sådan her. Hvis jeg kan. Ja, nu skal du lige give mig et spark dernede. Bare lad den gå. Og den her? Bare lad den gå. Jeg vil skige på dem der. Fuck dem. Fordi så vidste man, at når den der dør, den gik, så havde jeg altid heller ved åben. Sweden. Det er Sweden hernede. Der lå vi og sov. Så I ser lækkert mere nu? Nej, der er nogen, der er pisset der, men nu de har pisset der, så kunne jeg da godt lige pisse der. Alle her på gaden ved, at det her, det var vores spot. Og det her, det var vores hjem. Ja. Savner I den tid, hvor I boede her? Altså, jeg kan godt lidt. Nogle gange kan jeg godt. Er det rigtigt? Det har vi også snakket om. Jo, men i forhold til at bo, nu bor jeg inde på nattjenesten, ikke? Og der kom bare den ene psykose ind efter den anden, altså ud over mig selv. Men det kan godt være, det kunne være ret lige at gå herned og lægge sig, og så bare lige koble af. Selvfølgelig var jeg vågen, og vi havde altså en aftale. Hun sov inderst, jeg sov ud, og så skulle jeg nok tage spektaklen her. Men bare det, at vi kunne lige være os selv og koble lidt af, ikke? Ja. Jeg vil lige sige en ting. Der er en gut oppe på i vores omgangskreds. Så stiller han. Så kommer han hen til mig en dag, så siger han, kan du lige give mig en fiskelus? Så jeg stiller han. Jeg vil sgu da ikke slå på dig. Jo, jeg trænger lige til at blive nulstillet. Og han sad på bænken og gav ned i hånden. Okay. Og så jeg stiller han, hold nu, kom med den. Og så gjorde jeg sådan. 1, 2, 3, og så fløj han hen ad bænken og ud over. Og så var han frisk eller noget? Så går man i gang med en krammer. Tak for det. Jeg ved ikke, om jeg vil give en krammer for det. Jeg har spurgt ham 3 gange siden, om han vil have en med. Og han siger, jeg tænker lige over det.
Jeg forstår godt, at han lige skal tænke over det. Kom nu, de gamle spektakel, mand. Kraft dem ikke enten bøvl med dig, mand. Jeg takker Carsten for det menneske, han nu er. For alle og mig. Ja. Det skal han fandme have. Han er et godt menneske. Og han er bare det sejeste menneske, jeg kender. Ja. Og jeg er stolt af ham. Og jeg er taknemmelig for at kende ham. Og jeg takker ham for at være der for mig og for andre. Og desværre så glemmer han lige lidt sig selv. Fordi han tænker på os. Jeg er lige rost dig. Har rost mig. Det har jeg. Så er det fandme første gang. Hold lige kæft. Hvor er vi henne? Jeg er ved en natherberg, og der er 10 natpladser. Og hvis du skal være sikker på at få en seng at sove i, så kl. 10, så der de åbner. Men der er du ikke sikker på at få en plads, hvis du kommer. Så må man komme og sætte sig og vente. Skal vi sætte os hen og vente så? Det kan vi jo. Men det er sådan, der. Og så sidder vi bare her mindre. Det er første mølle jo. Hvad gør I, hvis I ikke får en plads? Ja. Jamen, så har vi jo ligesom været det sted, hvor vi lige har været nede i den kælder der. Så det er en mulighed. Få et tæppe, og så går der. Hvor gammel er du her? Prøv at gætte. Jeg tror, du er på samme alder som mig. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 26. Ja. Fra 98. Ja. Jeg er 97 år. Ja. Så er du jo ikke mere end et år ældre end jeg er. Nej. Men så kan man jo også se kontrasten mellem, hvordan man du og jeg vil lave, ikke? Jo. Det kan altså også, for mig, der kan det ramme lidt. Det kan det sgu. Og jeg tror også for dig at så se en, der er et år yngre end jeg er, hvor du er, hvor jeg så står. Men alligevel så er jeg ret sikker på, at vi har rigtig mange ting til fælles. Det tror jeg helt bestemt. Hvordan rammer det dig? Ja, det gør det jo vel, fordi at jeg har ligesom i går sådan levet ligesom du. Altså ganske almindelig liv, ikke? Jeg har jo min folkeskole, og jeg har min efterskole, og altså, jeg havde jo en videregående uddannelse, ikke? Altså, rigtig mange ting til fælles, så der er altså bare lige været noget i vejen, eller jeg har valgt, fra min side, jeg har valgt den her vej. Nu må du se, nu sidder fisker der og koger. Han faldet i søvn. Ja. Han er faldet i søvn. Så ringer I på her, eller? Ja. Det var Kevin. Ja, ja. Nej. Jamen, så sidder vi her og venter og prøver at gå honning. Ej, du er ikke altid okay, vel? Jo. Det tager et par timer, inden vi kommer ind. Ja. Det går før kl. 10. Godmorgen, Carsten. Har du sovet godt? Ja, det har jeg faktisk. Det var da dejligt. Og der var plads i nat. Ja, men jeg var her også tidligt.
Og jeg var sikker på, at der var mange faktisk i går. Det er nattjenesten. Ja. Så skal vi op i bjerget. Det kan jeg love dig for, det kan være svært, det bjerg her. Ja. Specielt kl. 10 om aftenen, hvis man er våd eller træt eller kold. Og her sover jeg. Og det gør jeg som regel. Når det er bare rart at kan lukke døren, ikke? Så jeg sover altid med vinduet åbent. Og det er lige meget, hvor koldt der, så skal jeg bare have noget luft. Jeg er jo et gadebarn, så... Ja. Skal vi slå os ned? Ja. Sæt dig endelig. Så er der lige legnet op her. Ja, det er der. Sådan er der om morgenen. Så skal man lige vågne op. Ja. Og så skal vi lige have... Er det første morgenbajer? Ja, det er det faktisk. Jeg har faktisk lige mødt mellem en kakusa og LOC i går. Okay. Hvorhen? Ved du, værste? Altså optrådte LOC? Nej, de var der bare og snakke med folk. Nå, hvor fedt. Morgen. God arbejdsdag. Var det fedt? Nå ja, har du billeder af det, jeg skulle gerne se? Jeg er fisker. Det er en kørestol. Nej, okay. Godt billede. Ja, Okay, fisker han ser glad ud. ja da. Næsten lige så glad som Melvin. Han er blevet fed, LOC, mand. Ja, han er meget flink menneske. Ja. Det er han faktisk. Han er en hård hund, det skal han have. Ja. Så Carsten, det var lige et. Hvad siger du, vel? Det var lige et på varmen. Ja, jeg gør det, men... Nå, så ses vi senere. Ja, hvor går I hen af? Vi går bare op ad Nordbanen. Havnen og havnen. Nu kommer bare, ja. Love you. Ha' en god dag. Han er for varmen, mand. Og så en af dem, der ikke kunne få en plads herinde, fordi der kun er 10. Så han har været ude, der han er fuldstændig gennemkold. De presser os sådan med de natpladser. Og så samtidig, så vil de have os ud i boliger, og så får du en besked fra 2 til 12 måneder. Altså, de tænker så overhovedet ikke om. Vel? Men prøv, synes du, det er køligt nu? Ja. Ja, det gør du nemlig, ikke? Du tænker på, at vi skal gå herude fra nu, og så til klokken 10 i aften. Og det er lige meget, hvad vejr det er. Og vi er ikke engang sikre på, at kan sove. Jeg så lige, hvordan med, han gik under afkølet vind der. Men de der pisse ligeglade der, fordi også hjemløse, det er jo ikke gode vælgere. Vel, fordi vi går ikke hen og stemmer til det, vel? De er pisse ligeglade. Men sidst, da vi snakkede i fredags, så sagde du, at nu ville du gerne til at blive ædru. Ja. Selvom du havde boet her på gaden i hvor mange år? Ja. Og Norge i mange år. Hvad er mange år? Ja, det er nok 15 år. De fleste på gaden, de bliver ikke 45. Jeg blev 54 om et par måneder, 3 måneder. Så jeg skal begynde at tænke på det. Altså. Og selv er der en voksen mand, så jeg må også tage ansvar for det, jeg foretager mig. Så. Men jeg har sat en i gang. Andreas, der var derinde, jeg ved ikke, om I så ham med brillerne. Og så den gamle gadesygeplejerske, der er blevet en chef nede på Sumatorvej. Og så gadeteam. Og det er dem, jeg venter på, de sætter noget op for mig. Så jeg kan komme ud af det lort. Hvornår tror du, det bliver? Det ved jeg ikke. Nu har jeg foreløbig ventet i 3 uger.
Men jeg ved, jeg kan det. Jeg har ryggraden. Den er bare lidt langsom, den ryggrad indimellem. Jamen, ved du hvad, der er ikke noget at vælge. Som du selv sagde. I går var i går, i dag er en ny dag. Og så må vi bare kæmpe derfra.